Ja, her kommer lige en video omkring, hvordan man bruger Mathematica lidt mere detaljeret. Blandt andet skal vi se på hjælpfunktionen, hvad tekstfarver fortæller os, når vi taster kode ind. Nogle gange, når vi taster forkert, så kan quit kernel være en måde at slippe ud af det på. Og så sidst lidt om, hvordan funktionsnavnet i Mathematica skrives. I første omgang skal vi prøve at se på hjælpfunktionen. Hvis vi prøver at taste et eller andet matematik ind, det kan være, at vi vil gerne bruge sinusfunktionen. Så kan vi først skrive funktionsnavnet op, det er det jeg har gjort nu. Så sæt markøren på den, og så gå op under Help, og så Find Selected Function. Klikker vi på den, så kommer der et vindue op, der fortæller os om, jamen, hvad gør den her funktion? Den hedder sin, hvordan bliver den kaldt? Sinus, og den tager så en enkelt parameter z i det her tilfælde. Og noget af det, der er rigtig interessant, det er, at hvis man går ned under de her Basic Examples, så kan man se på, hvordan man bruger funktionen. Der er flere eksempler på den. Hvis man har en vinkel givet i radianer, så giver du bare vinklen i radianer til sin, og så giver den resultatet. Hvis man hellere vil bruge grader, så kan man skrive degree bagefter, og så får man samme resultat. Så kan man selvfølgelig også plotte den og finde taleudviklinger af den. Og det kan man gøre med alle de kommandoer, Mathematica kender. Man kan også bare gå ind på F1, og så finder den det selv. Man kan finde ud af, hvilken hjemme genvej der er ved at se Help Find Selected Function, og så se herover. Ved mig står der F1, så det er den genvejstast, jeg skal bruge, og dem, der bruger Mac, de har en lidt anden. Og igen her med Find Root, så er det, der er interessant, det er også alle de her eksempler hernede med, at hvis man skal finde en løsning til i x plus sinus til x nær ved x lige 0, og den her størrelse så skal have lige 0, det er det, man mener med en rod, så kan man gøre det på den her måde. Og så har man lidt ligesom allerede nogle eksempler på, hvordan man bruger funktionen. Ofte så er der en del eksempler her, og det kan være rigtig godt lige at starte med at se der. Godt. Så en anden ting. Hvis jeg gerne vil taste en ligning ind, det kan være Pythagoras, jeg taster ind her. Så i det, jeg taster den ind, så, eller linjen her ind, inden jeg har kørt den, så står ligning med blå. Og det betyder, at Mathematica ikke ved, hvad der er gemt i den. Hvis jeg derimod prøver at køre linjen, så skulle den meget gerne blive sort. Det gør den også. Og det betyder, at Mathematica har gemt et eller andet inde i den her værdi. Det vil sige, at nu kan jeg skrive ligning. Og så kan den så vise mig den formel, jeg gemte i den før. Altså Pythagoras skrevet på den her måde. Hvis jeg derimod går ned og siger ligning 1, den har jeg ikke defineret, så siger den bare, at den har værdien af sit navn. Det gør, at hvis jeg for eksempel vil bruge den her ligning i en solve. Så. Nu taster jeg lige forkert med vilje. Jeg skriver ligningen med stort L. Og jeg vil gerne isolere C. Så fortæller Mathematica hernede, at solve, den kender jeg, den er sort. Men ligning med stort L, den kender jeg ikke, den er blå. Allerede der kan man opdage, at man har tastet noget forkert, så kan man rette det og se, at nu bliver den sort, med at jeg har skiftet til et lille L, og så kan man komme videre. Og så kan solve så give os de to løsninger, der er på ligningen. Godt. Andre gange, hvis man har været ved at, hvad kan man sige, hvis man har brugt solve for eksempel, og er kommet til at taste forkert med AX plus B, i det man taster den ind, og man gerne vil med hensyn til x, så allerede nu, så fortæller Mathematica os faktisk, at vi er ved at taste forkert, fordi den viser det her lighedstegn med rødt. Fordi ofte så er du ikke interesseret i at bruge et enkelt lighedstegn på den her plads. Fordi det her enkelt lighedstegn tager værdien på højre side, og gemmer i den variabel, der står på venstre side. Altså tager vi ax plus b og gemmer i y. Og solve kan ikke finde ud af, jamen hvad hulen går det her ud på.
Og så tænker vi, fint, nu har jeg fundet ud af, hvad der er galt. Jeg skal bare have et nyt lighedstegn herop. Det sætter man ind. Og så kommer Solve slet ikke med nogen løsninger. Og det er fordi, at uanset hvad du vælger x til, så vil det være en løsning, fordi y har præcis samme værdi som det der her på den anden side. Det kan vi lige tjekke ved at se, hvad indholdet af y er. Den er b plus ax. Altså præcis det samme, som der står herover. Og så er vi sådan lidt fanget i, at vi har tastet en fejl, og vi kan ikke rigtig komme ud af den. Så det er der to ting at gøre. Hvis man ved præcis, hvad der er gået galt, så kan man skrive clear y. Den tager så og sletter indholdet af y. Så kan man se, at den bliver blå. Og så kan man så få solve til at virke. Så langt så godt. Prøv lige at lave fejlen en gang til. Og det kan den ikke finde ud af. Og så prøver jeg at rette op. Og så siger den, at der er ikke nogen løsninger. Og så en anden mulighed, I kan løse dem på. Hvis I ikke ved præcis, hvad der er gået galt med clear, så kan jeg gå op i evaluation, sige quit kernel og lukket. På den måde så glemmer Mathematica alt, hvad der er sket indtil videre. Det vil sige, at den kan ikke huske nogen variable, der er blevet erklæret tidligere. Så nu kan jeg få lov til at køre den her linje igen. Og så giver den mig et resultat. Så langt så godt. Den sidste ting med Mathematica, det er, at alle funktionsnavne, f.eks. sinus eller cosinus, de skal staves med stort. Nu har jeg med vilje tastet ind med småt, for at vise, at det her med tekstfarver, at hvis noget er blåt, så kender Mathematica det ikke, og hvis det er sort, så kender det det godt. Hvis jeg skriver sinus med stort s, så bliver den sort, og så fortæller Mathematica os, at nu ved vi godt, hvad det drejer sig om. Tilsvarende med cosinus, og hvis vi går ind og ser på find root, hvis vi skriver det sådan her, så finder vi ikke ud af noget, men hvis vi skriver det sådan her, så kan Mathematica godt finde ud af det. Så det er også lige en ting at have i baghovedet. Det var lige det, jeg ville sige om funktionsnavne, quit kernel, det her med tekstfarver og hjælpfunktionen. Håber, det kan hjælpe jer lidt i gang med Mathematica og bruge det mere effektivt.